Hi. Great. Hi. I'm going to go to the mother. Mira. ¿Viste? Ah, oh, no, mira. Ya, ya. Det er meget fint at tage det lidt. Ja. Det er bare stærkt, fordi jeg skal blande fuldstændig overvældet. Se! Ja. Hold lige se. Nu har de været derinde, de der frække høns. På de der billeder. Jeg stiger ned og se derinde. Og det er det herinde. Nu skal du ikke blive til en hane. Nej. Ej, det var det sjovt. Vi fik dem et par ude på tids. Ja. Hvor det viser, at den ene var en hane. Okay. Og der smule ikke at have haner her, fordi det er bysvind, så kunne jeg tilladelse. Men for det andet, så var det for aggressivt. Nå, no, okay. Eller, ja. Først så troede jeg faktisk, det var en hund, men altså den udviklede alt. Ja, okay, det kom lige så sikkert. Ja. Gæderne står til at lære, og nu er det for noget. Gæderne kigger på hende, hjernen hende, og det går ind i hunden. Ja, se lige, Omar. Åh, oh, prøv lige at se. Nu kommer der lige lort ud af en numse. Så hej! Hold med det! Ja! Oh, nu blev der ro på, hva'? Sikke den larme. Vester. Vester. Ja, ja. Ja, der var Milo. Blandt til Karl og Bonne. De to vilde. Yeah, you do. Mountain goats. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Missa. Missa.
Hvad sker der? Oh, what's going on?
Oh, ja. Så bliver du efterladt ned på jorden? Eller faldt du? Ja. Faldt du? Ja.